tirsdag klokken 1:30 om natten og ude at lege, tror jeg. Han kommer ikke ud at lege nu. Der er alt for mange. Hvad med jer? Det er lige ved tids. Det er ikke også lige ved tids. Skal jeg så? Jeg kommer ikke ud at lege nu. Nej, klokken er mange, og I er taget til fange. I skal gå ind og putte sove nu. Jeg er tostig. Jeg tror, at naboerne tænker, at de går herud og hyler. Ja. Og en lille pin kommer ud også. Der kommer lige pigen også ud og tisser midt om natten. Ja. Ossi, du kommer ikke ud af dig. Du kommer ud og tisser. Jeg skal ikke ud af dig. Jamen, jeg er fint. Og så styrer lige til en bandito. Ja. Klokken er mange. I er taget til fange. Klokken er 1:30 om natten. Ja. Har I så fået lov at gerne det her? Og blev fræk. Ja. Nej, det er helt skide rigtigt. Gå herude til ude, du. Gå på ind.
Så siger vi smask, smask, og velbekomme. Og godnat, og sov godt herfra.